Velkommen til Floga Yoga-filmen. En film om Floga Yoga, mig og vores filosofi bag. Floga Yoga startede faktisk med 2 sokker. 2 forskellige sokker. Mange børn har spurgt mig, hvorfor. Og det er fordi, jeg elsker forskellighed. Jeg elsker, at vi er forskellige. Fordi hver for sig kan vi lidt. Sammen kan vi det hele. Som fører mig frem til, at i Floga Yoga-filmen bliver der nævnt, at jeg har svært ved kollegaer. Og det er også helt rigtigt. Men jeg har været et sted. I det ene børnehave, udflytterbørnehave, var helt fantastisk. Og hele Floga Yoga er udviklet i 3 år sammen med kollegaerne, alle børnene, som var helt vilde, og mig som pædagog. Alt det, vi har lavet nede i børnehaven, er blevet til det, som Floga Yoga er i dag. Som er min gave til dig. For du er helt fantastisk, præcis som du er. Rigtig god fornøjelse med Floga Yoga-filmen. Jeg er født og vokset op i Rødovre, sammen med min mor og far til at starte med. Og da min lille søster kom til, så gik de fra hinanden. Min mor og far er ikke skilt, eller min mor og far er ikke gift, men de har været sammen som kærester. Og min far han flyttede så, da jeg var knap 2 år. Eller min lille søster blev født, da jeg var 2,5. Og efter et års tid, så jeg havde været 3,5, da han flyttede, min far. Og det var et ret voldsomt brud. Man kan ikke sige, at min mor og far har været bedste venner. Så de har forsøgt, men det har ikke været nemt. Vi bander ikke hernede. Vi bander ikke, og vi driller ikke hinanden. Men hvad skal vi lave næste uge? Kom til at sige F-ordet. Hvad er F-ordet? Det siger vi ikke. Nej, det er ikke lort. Er det fuck? Det kender vi heller ikke. Hvad? Nu skal vi lytte. Shush! Ja. Ja, så viser du. Benjamin viser du. Jeg har været med i Floga Yoga siden marken startede i Kulturhuset sammen med min søn, som hedder Benjamin. Og ja. Og hvilke hold startede I på? Vi startede på børneyoga-holdet. På børneyoga? Ja, og der er vi også endnu, fordi Benjamin han er faktisk autist. Han fik sin autistdiagnose, da han var 11. Og hvor gammel var I, da han startede? Der var han været 5, tror jeg. Jeg tror, han var 6. Ja, 5 eller 6. Det må være der omkring. Og ja,
Jeg havde brug for, at der kom lidt mere ro på ham. Der var en dreng med krudt i røven, for at sige det ud. Og det har Maiken virkelig været god til at give ham. Ja, hvordan oplevede du ham dengang I startede? Jamen altså en dreng, hvor jeg tænkte, okay, er vi også ude i noget ADHD-diagnose? Fordi han stod tidligere op om morgenen, og der var bare fuld knald på hele dagen. Og det var først, når vi sagde time out, eller vi lagde ham i seng om aftenen, at der kom ro på ham. Men så stille og roligt hernede hos Maiken, så har det været super godt. Han har lært at styre blandt andet sine vejrtrækninger, og han har været med til at finde en indre ro. Jeg kan fortælle om min opvækst, at der er meget at fortælle. Der er rigtig meget at fortælle. Det er nogle gange svært at snakke om, fordi at min datters cykel her. Så. Nu har vi Evas dyr. Hvad for et dyr har du, Eva? Kom ned igen, Bastian. En blæksprutte. En blæksprutte. Vi møder en blæksprutte. Og hvordan skal vi lave vores blæksprutte, skat? Den smager på fisk, jeg ser, om det er mad. Okay, og hvordan gør vi det? Kan du vise det med din krop? Øj, ned og læg ligesom Eva. Altså det jeg husker faktisk lige før jeg blev 10, at jeg husker min barndom som egentlig god, men stadig svær, fordi sådan var det jo bare. Det var jo bare sådan, det var, at det handlede om min søster, og min søster skulle på benene, og det gik super godt. Altså hun gjorde alt det, som vi ikke troede nogensinde ville kunne lade sig gøre. Hun lærte at tale fuldstændig rent, og de sad og arbejdede hver dag, 2 timer, sad min mor og hende og terpede og lavede opgaver og lavede lektier. Min søster har lavet lektier hele sit liv, og jeg var på sidelinjen og fulgte med, og jeg har tænkt så mange gange, hvorfor er det ikke mig, der var syg? Hvorfor min søster? Og det var svært at have en søster, som bare var tavs. Hun var så stille og trist. Og der var ikke nogen, der forstod hende. Og jeg forstod hende heller ikke dengang. Men jeg satte mig for, blandt andet da jeg var omkring 10 år. Også før satte jeg mig for, at jeg ville lære at forstå hende, fordi jeg var ikke altid sød over for hende. I skolen passede jeg på hende, så der ikke skete hende noget. Blandt andet da jeg var 10 år, jeg havde en rigtig god veninde, som jeg var meget hjemme hos. Jeg har aldrig været særlig meget hjemme. Husker faktisk aldrig, at jeg har været hjemme. Altså nyt at være hjemme. Jeg har altid været på farten. Og altid været ude og møde nye mennesker og skulle snakke med andre mennesker. Og så begyndte jeg at lave en masse lort i skolen. Det skolen startede egentlig rigtig godt, og jeg startede med at elske at gå i skole. Og så var det de andre i min klasse begyndte at spørge mig, hvorfor jeg var glad. For jeg havde en periode, jeg var glad. Da min søster begyndte at faktisk trives godt, og min mor fik en ny mand, og min far fik en ny kone, hvor det gik godt i starten, der var jeg glad. Jeg kan huske, jeg var nogenlunde glad fra jeg var 8 til jeg var 10 år. Og så begyndte dem i min klasse at mobbe mig med, at jeg var glad. Og hvordan kunne man være glad, når man havde 2 forældre, der var skilt? Jeg havde en masse veninder, og alligevel var de var der og var der ikke. Men jeg følte ikke rigtig, at jeg hørte til nogen steder.
Og der var ikke rigtig nogen i skolen, der tænkte over, hvad der foregik derhjemme. Og så blev jeg også drillet med mit udseende i skolen. Og så var jeg lidt klovnen, så jeg blev også drillet med, at jeg sagde, at jeg gjorde en masse dumme ting. Jeg levede uden for døren, jeg blev smidt ud for døren hele tiden. Så jeg levede ude på gangen. Det var sådan mit hellested. Lidt ro. Det var rart at komme ud for døren faktisk nogle gange. Jeg lavede ikke lektier. Alligevel har jeg faktisk klaret skolen okay, men jeg har faktisk kun åbnet 3 bøger. Jeg har læst 3 bøger gennem hele folkeskolen til 10. klasse. Fordi jeg kunne ikke finde ro derhjemme. Jeg sov, når jeg var i skole. Og det, der skete derhjemme, fra jeg var 10 år, det var, at min mors nye mand, stedfar der, han begyndte at han havde hele tiden drukket. Han var jazzmusiker. Men det tog så til, samtidig med, at jeg mistede min veninde, og jeg gik ind i teenageperioden. Så det begyndte langsomt derhjemme at ikke være rart at være hjemme, fordi der var ekstrem kontrol. Der var så mange ting, vi ikke måtte, når vi var hjemme. Og når jeg skulle sove, så lå jeg hele tiden og lyttede til, om min mor havde det godt. Vi måtte ikke have nogen med hjemme, medmindre at de vidste, altså min stedfar vidste 24 timer inden. Så der var ikke noget, der hed spontanitet overhovedet derhjemme. Og vi måtte ikke spise noget før efter klokken 3. Så når vi kom hjem fra skole og var sultne, så skulle vi gå rundt og være sultne, indtil vi skulle spise aftensmad klokken 6. Og hvis vi kom for sent hjem, så var der ikke noget aftensmad. Han gik meget op i aftensmaden, som var et helvede. Altså hver gang vi spiste aftensmad, så blev der sagt noget, og så gik det op i et skænderi. Og jeg gik altid ind imellem min mor og min søster. Og tit så blev jeg så smidt op på værelset. Jeg kan huske, at jeg blev grebet i armen, og så blev jeg smidt op på værelset uden mad. Så måltider, aftensmåltidet derhjemme har været en stor udfordring for mig. Fordi jeg får angst, hver gang vi skal spise. Og det var også en af grundene til, at jeg aldrig var hjemme. Fordi jeg var ikke tryg derhjemme. Jeg var tryg, nogenlunde tryg på mit værelse, men det var det eneste sted, jeg rigtig måtte være. Fordi at han var hjemme hele dagen, fordi han var ude at spille om aftenen. Så vi måtte ikke rigtig være i stuen, og så stjal nogle gange, når min søster og jeg var rigtig sultne, så stjal jeg mad. Som vi så ned fra fryseren af, som vi varmede på varmeapparatet. Oppe på værelset, kan jeg huske. Og der var ikke rigtig nogen, der vidste noget, hvad der foregik derhjemme. Jeg oplever faktisk tit, når jeg ser, at mine børn går til yoga, at der er mange, der sådan tænker, kan man godt det, når man kun er et barn? Men nu har jeg jo selv oplevet, at det er jo et helt andet koncept. Selvfølgelig er det yoga, men alt det, du har bygget rundt om, er jo ikke nødvendigvis bare yoga. Det er jo sådan en hel rejse hver gang, de skal på, hvor de selv skal finde ud af, hvilket land man skal til, og hvilket dyr man skal redde, og alle de her ting rundt om yoga. Mm-hmm. Og der er en god fantasi. Og der er en god fantasi. Det er der. Det er der. Og jeg tror, den bliver ved med at være der, for det kan jeg da høre lidt, når Toren genfortæller om, hvad rejsen er gået til, eller hvilke dyr, der skulle reddes. Det er lige så fantasifuldt, som da de var mindre, og da jeg oplevede det til familieyoga. Så på den måde kan man sige, så har de i hvert fald bevaret det, selvom de er blevet ældre, så har de bevaret den der fantasi. Og vi kom lidt mere op over 20 år tilbage igen. Jeg var mig, der lige talte på mere. Ja, der var lige 10 mere. Så det godt, I er så gode og så hurtigt. Og så har vi Smilla. 1, 2, 3, 4. Hvem har vi her? Syng med mig. Her har vi Panda Smilla. Panda Smilla. Så klapper vi af Panda Smilla. Er I klar? Hvor er det der? Ej, må jeg lige høre jer? Hvor er det der dejligt at se dig her? Og Panda Smilla, hvad kunne du tænke dig at lave? Har I prøvet yoga i skolen? Nej. Jo, nogle par gange før her på grund af mig. Samtidig er jo lige begyndt, og jeg har været her, så nogle gange går vi ned og laver noget yoga. Er det noget, I har på et hold, eller er det bare dig og Samson? Det er hele min klasse. I går ned og laver yoga. Hvad er forskellen på det yoga og hernede? Sådan forskellen er, at vi gør det
her udenfor, og det er en klasse. Og det er en klasse. Hvad er sjovest? At være her udenfor. At være her eller lave yoga i klassen? Jeg tror, det er her. Det er her. Ja. Men jeg har nærmest aldrig prøvet det. Det er ligesom... Jeg synes, det her det er den bedste yoga i hele verden. Det gør jeg også. Men jeg gør det ikke for mest, men det nogle gange så er det, at når jeg idræt, så stiller jeg mig i hjørnet og laver yoga. Selvom de andre laver noget andet? Ja, så er det, de leger mig vild, men det er fordi, jeg laver yoga, så kan jeg ikke høre så meget, fordi jeg laver så meget yoga. Så får det dig til at slappe af, når du så laver yoga? Ja, så er det nærmest ikke kan høre noget. Og så finder du ro i dig selv? Hvordan har du det så bagefter, når du har stået og lavet yoga lidt i hjørnet? Så synes jeg, at det var meget rart, og så kan jeg ikke høre så meget, så der er ikke så meget larm. Wow. Det er så roligt. Så det I lærer her, kan I bruge det? Ja. Ja, til at slappe af. Vi kan også bruge det, hvis I nu skal selv åbne en yoga. Men der har også været tit, hvor jeg sådan har tænkt, hold da op, nu er der virkelig gang i den. Og der har jeg hver gang været ekstremt imponeret over, hvordan, altså både den rummelighed, som du har, men også den måde, du sådan kan få dem fokuseret igen. Ja. Og få lidt ro på. Jeg synes aldrig, det sådan går helt amok. Slet ikke. Søsterpædagog, og jeg er også blevet pædagog. Og da jeg så blev pædagog, så sad jeg og snakkede med min mor, som var støttepædagog på det tidspunkt. Så sad vi og snakkede om min søster, fordi jeg ville gerne lave et projekt, sanseprojekt, ikke om min søster som sådan, men om børn, der også havde det svært med at mærke sig selv og svært ved at mærke sin krop. Og der fortalte min mor, at dengang, da vi var børn, der var der ikke fokus på kroppen. Den kom først senere, og den kom faktisk først, da min søster var blevet for stor. Så min mor har altid drømt om og ærget sig over, at det, der hedder sanseintegration, hvor man blander alle ens sanseindtryk, blander kroppen, hjernen, kroppen, hørelsen, følelsen, man blander det hele. Det ville hun gerne have haft med for at hjælpe min søster. Og jeg har hørt rigtig meget på den måde. Min mor har hjulpet et hav af børn. Og det vil jeg gerne give videre. Jeg vil gerne være ligesom min mor. Jeg har aldrig helt kunne hjælpe min søster, fordi hun har ikke helt vil have min hjælp. Og så har tænkt jeg, jamen så kan jeg jo hjælpe en masse andre børn. Og ideen den kom, altså den er vokset igennem på en eller anden besynderlig måde, er det vokset med en følelse indeni faktisk for over 10 år siden, om at jeg gerne vil hjælpe andre børn, blandt andet jeg har altid lavet yoga siden jeg var 19 år, 20 år. Jeg har arbejdet med mig selv siden jeg var 16 år med personlig udvikling. Jeg har trænet siden jeg var 19 med fysisk træning, afspænding, visualisering, drømmerejser, meditation har jeg også lavet siden jeg var 20 år. Jeg er 43 i dag. Så jeg har i stedet for at gøre tingene ensporet, i stedet for kun fokusere med kroppen, i stedet for kun fokusere på afspænding, i stedet for kun fokusere på psykologhjælp, i stedet for kun at fokusere på én ting, så var det, jeg tænkte, hvorfor ikke mixe det hele sammen, så man kan rumme hele barnet. Fordi vi er jo forskellige, vi er alle sammen forskellige, og vi er alle sammen handler forskelligt. Og Floga-yoga-tanken, altså selve Floga-yoga kom for 8 år siden i 2015. Men allerede spirene kom næsten allerede, da jeg startede på seminariet, altså da jeg blev færdiguddannet i 2010 med mit speciale, som handlede om sanseintegration og bevægelse og afspænding. Der lavede jeg faktisk starten til det, vi laver. På din næste indånding fører du hænderne op mod loftet igen.
Udånding mod, så lidt til. Kig tilbage, og se om du kan rotere dig tilbage. Så tager du en indånding op mod loftet igen. Hænderne op mod loftet. Kig op. Udånding, sænker du hænderne ned. Kommer op på alle 4. Og jeg kan anbefale, at du tager sokkerne af. Hvordan har du oplevet det som mor til en søn, der har gået hernede, og har haft brug for, at der blev lavet særlige tiltag? Hvordan har du oplevet at blive taget imod på den måde? Det har jeg kun oplevet som positiv. Maiken er meget lydhør, når man kommer med noget. Og nu er Benjamin ret stor, så nu er han også selv begyndt at kunne sige til Maiken, at i dag er jeg måske ikke lige i det bedste humør, eller jeg har ikke sovet så godt i nat, så det kan godt være, jeg trækker mig og sådan noget. Og det er Maiken meget lydhør overfor. Hun gør det rigtig, rigtig godt, og siger, at det er okay. Og det er jo også det, jeg som mor oplever, at man bliver set og hørt, og sige, okay, i dag har vi et barn, det er ikke super fedt, du lige siger, jamen fint, du går ud, tager en pause, eller det er fint, du gør det, som du har lyst til i dag. Og hvis du bare har lyst til at ligge ned og lave salen, eller gyngehesten, eller hvad det nu kan være, så er det det, du gør. Det synes jeg er helt fantastisk, at hun rummer børnene, ikke kun mit eget barn, men også de andre børn på så mange gode måder, og de får virkelig lov til at være sig selv. Og når børnene kan få lov til at være der selv, så udvikler de sig også. Og på et eller andet tidspunkt kommer de andre børn også til at se den potentiale, de har. Det er jeg helt sikker på. Da jeg havde været pædagog et stykke tid, og mødt en masse udfordringer i forhold til at lave mindfulness med børn. Og jeg mødte også en masse udfordringer, da jeg skulle søge jobs som pædagog. Jeg er rigtig god til børn og forældre, men mine kollegaer, igen fra mobningen i folkeskolen, den har ført med altid. Så når jeg lige så snart jeg er sammen med nogen på min egen alder, så bliver jeg nervøs og får angst og får det svært, når jeg er sammen med nogen på min egen alder. Når jeg er sammen med nogen yngre, så gør det ikke så meget. Og børn slet ikke. Jeg elsker børn. Jeg er nemmere ved at være barn, end jeg har nærmest ved at være voksen. Så da jeg skulle ud og være pædagog fra 10 til 15, fra 2010 til 2015, der var det rigtig svært. Og så fandt jeg ud af, okay, hvis jeg skal, og alle spurgte mig, hvad ved du? Hvem er du? Hvilken hylde har du? Hvilken slags pædagog er det? Og jeg kunne slet ikke svare, hvem jeg var. Jeg kunne jo snakke om alle mulige andre, men jeg kunne ikke snakke om mig selv. Og det har jeg jo arbejdet sindssygt meget med. Og så tænkte jeg så, okay, hvis jeg skal gøre noget, hvor jeg får mig selv med, og noget, der har været glad og virket for mig rigtig, rigtig godt, så er det ro og mindfulness, meditation og yoga. Så jeg tog børneyogauddannelsen i 2015. Og fandt min hylde som børneyogalærer, og var heldigvis i en børnehave, der var fuldstændig fantastisk, der bare omfavnede det her børneyoga helt vildt. Og allerede da jeg startede på børneyogauddannelsen, gik jeg faktisk i gang med at lave floga-yoga i 2015. Det var i en indskoling, hvor jeg allerede der var så heldig, at jeg fik lov til at have nogle hold, hvor jeg begyndte at udvikle mit eget koncept, hvor jeg blandede mit idræts og min krop og alt. Jeg blandede det hele sammen i en pærevælling, sammen med det, jeg lærte på børneyogauddannelsen. Fordi mit mål, det var at rumme de her børn her, som svævede rundt og ikke kunne synes, det sociale var svært. De børn, som kravlede på væggene, de børn, der var generede, de børn, alle de børn, som ikke følte, de helt passede ind. Gik jeg rundt og samlede op i frikvartererne og snakkede med alle de børn. Og fik dem overtalt til at komme ned med mig. Og sørgede for, at de alle sammen blev set og rummet og fik kram og opsøg. Sådan, det var Hvor lang tid har du gået hos mig, Oliver? Cirka 1 år. Et år, ja. Og har I gået på Sanse Yoga hele tiden? Vi startede faktisk med at gå på et almindeligt hold, og så kunne jeg se, at der var en god idé, fordi Oliver var en infantil autisme,
har han, og så kunne jeg se, at det var måske en god idé at udvikle et hold til det. Og det har du så gjort, ikke? Ja, jeg kunne jo efter et par gange kunne jeg jo se, at der sker nogle ting med Oliver, noget udvikling og noget styrke og så videre, noget koncentration. Så jeg spurgte, om Maiken kunne tænke sig at lave et lidt mindre hold med folk, som havde autisme eller andet udfordringer, og det var Maiken frisk på, så nu er vi på et mindre lille hold her. Du ser himlen, der er blå, skyerne, der er hvide, og solen, der skinner varmt og rart. For det er altid sommer her. Nede på jorden ser du små bitte huse. Oplevede I sådan en udvikling fra, da I skiftede til efteråret, og så kom I på et nyt hold bagefter? Ja, fordi i starten så skulle man lige finde rytmen og finde ud af, hvad er det for noget, og hvad er det, der forventes, og hvad skal vi, og når barnet ikke helt er med i starten og mister interessen og går over og finder en pude eller noget andet, der er sjovt, som Maiken har masser af her i lokalet, af sanseting eller andet, så er der også plads til det, og barnet også plads til, at barnet kommer tilbage, er med tilbage i øvelsen, og så man er på, og sådan meget på, synes jeg. Og hvad skete der så kom på nyt hold? Da vi kom tilbage til det andet hold, der kom at se, at vi begge to ligesom havde fundet en rytme, og set, hvordan er gangen i det, hvad indeholder øvelserne osv. Så på den måde kunne man se, at der er sket en stor udvikling. Der er meget mere ro på barnet, der er meget mere fokus og koncentration på barnet faktisk. Så. Hvad synes I om lokalet, nu når du nævner om bamser? Kom lige sidde ind. Kom her. Hvad synes du om lokalet, Oliver? Hvad synes du om at være hernede? Er det ikke super sejt, om man også kan lege hernede, og man kan hoppe på madrasser, og man kan finde en masse dyr, og man kan finde en masse ting, man kan lege med, ikke? Og man kan lege sammen, 2 og 2, og man kan gynge lidt en gang imellem. Er det noget, der foregår under timen eller efter timen? Det kan være før eller efter timen, altså hvor der er plads til det. Så det giver lige lidt sjov og ballade, og så er det helt ikke så alvorligt mere. Så hvad laver I efter timen? Så kan vi hoppe på madrasser for eksempel, eller gå på sådan nogle sten, eller for at finde balance og noget andet. Får vi lige noget sjov ud af alvoren. Ja. Når de kommer herned hos mig, så lærer de en masse redskaber. Og det er forskelligt, alt efter hvilket hold man er på. Jeg har 6 niveauer. Jeg har niveau til de helt små, som er 1 til 2 og 3 år. Tumle yoga. Og så har jeg familieyoga, som er niveauet mere. Niveau 2, som er fra 3 til 6 år. Og så har jeg børneyoga, som er 5-6 år til 9 år. Og så har jeg teenage-yogaen fra 9-10 år, og de ældste på min hold er 15. Og så har jeg så et spring op til de voksne. Men det, de laver på holdene, det er, altså vi laver det hele. Vi laver yoga. Men fordi at børn generelt, altså børn kan godt lide yoga, da jeg startede. Da jeg startede med at springe ud for 5 år siden som selvstændig, der fik jeg at vide, at børn gider ikke yoga. Og børn kan ikke yoga. Og børn og yoga, det fungerer ikke sammen. Og jeg vidste jo fra min børnehave, hvor jeg havde lavet yoga i 3 år på det tidspunkt, der vidste jeg, at det fungerede. Og jeg vidste, at børn gerne ville. Og jeg vidste, at i hvert fald den form, jeg lavede, den yogaleg, jeg lavede, det koncept, jeg har lavet, det virkede rigtig godt på børnene, og de fandt ro, og de fandt venner, og så fik de en hverdag, der var 10 gange bedre, når det lige var inde hos mig, og mærke sig selv og mærke hinanden. Så derfor tænker jeg, nu hopper jeg igen, og så skal jeg ud og bevise hele verden, at det var mit mål dengang, det er, nu vil jeg sætte børneyoga på landkortet, og vise, at det godt kan fungere. Og det brugte jeg Facebook blandt andet. Jeg har
der er mange, der siger, Facebook er ikke mig, og jeg hader Facebook. Det vil jeg sige, det gjorde jeg altså også. Jeg har rigtig været på Facebook, før jeg startede Floga Yoga. Putter vi, og jeg kan se her, at der er allerede putter mel i pandekagen. Og benene. Ja, det der på blækken. Eller vi mælk i pandekagen? Når man har været til yoga, så dagen efter, så er man måske, så man for eksempel, hvis man, det er bare en helt normal dag, så kan man ofte blive sådan lidt træt, når man sådan kommer hjem fra skole. Men så når man har været til yoga, så bliver man bare sådan helt afslappet og helt vildt glad. Træt, men helt vildt glad. Og så er man bare super klar til næste dag. Det er nok det, man kommer herover, og så har man så mange venner, og det minut eller sekund faktisk, at man siger, at man har lidt så får man bare en stor gruppe krammer, og Maiken, hun er bare sådan, okay, du siger bare til, hvis der lige er en øvelse, som du gerne lige vil springe over, eller om du bare gerne lige vil over og snakke, eller et eller andet. Så man føler sig sådan helt tryg, og man ved bare, at der ikke er noget, som man kan gøre forkert her. Wow. Det lyder som, der virkelig er meget plads og rum til at være, som man er. Hvad hvis man har en dag, hvor man er mega træt? Og man virkelig ikke gider, at man faktisk er kommet alligevel? Ja, så man slapper jo af, og ja, man får en masse god energi hernede, så man bliver sådan højere humør, når man er hernede, og så bliver man også får mere energi, og ikke er så træt måske, når man går herfra. Jeg oplever, at fællesskabet fylder rigtig meget. Altså selvfølgelig er det sjovt at lige prøve en eller anden ny stilling og sådan noget, men jeg tror ikke at Eva ville gå hernede, hvis det kun var hende. Altså jeg tror lige så meget, at det er fordi hun gerne vil være sammen med de andre. Sammen med vennerne? Ja. Og der er også et fokus på fællesskabet og ja, det er også mit indtryk, at man I laver jo øvelser også sammen, og ikke kun individuelt. Ja, og så konkurrerer man måske også lige og ser, hvem kan stå på hovedet i dag og sådan noget. Hvem består uden hænder. Ja, og der er ingen tvivl om. Altså Thor betragter det jo som sine venner. Også selvom det er nogen, man bare mødes med en gang om ugen til yoga. Men det er jo den opfattelse, han har. Det er jo dejligt, at det er sådan, de har det. At det er vennerne nede for yoga. Jeg ved, at der er mange andre steder, der laver yoga. De laver yoga, hvor at holdene, de har børneyoga og tumleyoga og teenageyoga og voksenyoga. Det er sådan nogle ting, der er individuelle. Det gør man der, det gør man der, det gør man der. Kasser, altså der, bum, bum, bum. Ikke? Hvor hos mig, for mig er det vigtigt, at der er en sammenhæng imellem det hele. Jeg er sådan en person, der godt kan lide at se det hele store. Det skal give mening. Alt skal give mening. Fordi ellers så det spilder tid for os alle sammen. Så der er et stort billede, og inde i det store billede, der er der en rød tråd. Og allerede fra tumleyoga og hele vejen op igennem, der er en udvikling. Og det er jo der, jeg er også en kæmpe pædagognørd. Min mor er pædagog, jeg har 2 lillesøstre, og den yngste lillesøster er også ved at blive pædagog, og min søster er også pædagog. Så i min familie og gennem hele mit liv har det handlet meget om pædagogik, og hvordan vi hjælper børnene og forældrene bedst muligt med deres behov i fokus. Så derfor, at udviklingen, den går fra de helt små, så er det deres udvikling, og så skruer jeg langsomt op på udviklingen hele vejen igennem med den røde tråd, der hedder deres behov i fokus. Og målet, det er blandt andet også, ud over den indre ro og mærke sig selv, så handler det om
Og blive glad og finde ud af, at du er fantastisk præcis som du er. Og det, der er så fantastisk, det er, uanset om du er 1 år, eller om du er 15, eller min ældste elev, der er 72 år. Om du er 1 år eller 72 år, i dine øjne, det er præcis det samme. Når du mærker den der indre, dybe ro, den der tilfredsstillelse af, at det er okay bare at være dig. Du føler måske også, at du skal være på en bestemt måde. Men det at kunne mærke indefra, mærke dig selv indefra og ud, gør, at du kan have kontrol over dit liv. Der er rigtig mange, der bliver kontrolleret af, hvad folk siger, gør. Det bør vi gøre, det bør man ikke gøre. Sådan er det ikke. Det gør andre, så gør jeg også det. Men det, jeg gerne vil give, det er det vigtige, essentielle i livet. Det højeste, som du overhovedet kan opnå i forhold til det, jeg har oplevet hele mit liv. Og det, der har reddet og vendt hele min bøtte. Jeg har fået at vide så mange professionelle, der siger, det her kan jeg ikke lade sig gøre. Du kan ikke vende det om. Du kan ikke få et liv i glæde. Du kan faktisk ikke få et normalt liv, fordi det, du har oplevet, det er bare fuldstændig no-go. Det kan ikke lade sig gøre. Alligevel har jeg gjort det. Og hele min familie har faktisk gjort det. Og har vendt kasketten rundt. Også sammen med en mega god psykolog. Jeg har fået rigtig meget hjælp igennem mit liv også af en smadret god psykolog. Og så giver du slip med hænderne. På de næste hænderne klør du begge hænder op på loftet og kigger op. Så placerer du højre hånd ved venstre øre, venstre hånd til gulvet. Sænker hovedet til højre skulder. Mærker et lidt stræk. Kigger ned over gulvet. Dine hænder med dine fingre, så du strækker lidt ekstra din ryg. Skulder op, siden af ryggen. Tag inderne her. Hvad med vejrtrækningsøvelser? Det ved jeg, der også er mange steder, de ikke har fokus på vejrtrækning. Altså, jo, der er mange steder, de har fokus på vejrtrækningsøvelser i de fysiske stillinger. Men er der også fokus på det at lære det? Nej, altså, man gør det lidt, ikke? Men det er sådan ligesom bare noget, der skal være der, og så, altså andre og så steder? Videre, ja. Og så videre igen, ikke? Altså. Hvad med hos Maiken? Hvordan fungerer den der? Ja, der har vi jo vejrtrækningsøvelser. Det er jo en del af hele starten på seancen. Det er jo en del af, hvor vi har den første, hvor vi ligesom er kommet ind og ned, og så får åndedrættet på plads og gang i et godt flow i åndedrættet. I den første afspænding. Ja, det giver bare så meget. Den start der, det gør det. Det er der ikke nogen andre. Jeg har ikke oplevet det før. Floka yoga er en, sådan som jeg ser det, og hører fra de andre, alle deltagerne, at det er sådan, det er en pause fra hverdagen derude. Når man kommer herned, det er også sådan, jeg selv har det, og enormt vigtigt for mig at skabe den atmosfære og tryghed og miljø hernede, at når man kommer herned, så glemmer man lidt alt det der pres og jag, som er udenfor. Lige nu glemmer man også lidt, at det er koldt. Og når det er regnvejr, så glemmer man lidt, at det er regnvejr. Og når det bliver mørkt, så kommer man udenfor og siger, wow, det er mørkt. Eller om sommeren, ej, hvor solen skinner. Det er også dejligt. Men når man er hernede, så glemmer man lidt om alle sine bekymringer og sorger, og hvis man har haft en træt øvedag, så når børnene kommer herned, også forældrene, så siger det puff, og så slapper det alle bare af. Ikke i starten, men efter noget tid, så slapper folk af. Og hernede, der stiller jeg ingen krav. Så alle følelser er velkomne. Du er velkommen præcis som du er. Og jeg ved af min erfaring med over 3.000 børn og igennem faktisk 8 år hernede, 3 år, at det skal nok komme. Fordi når man er et fællesskab, inklusive mig, og det her rum, atmosfære, som jeg har skabt, så kan man ikke lade være. De fleste kan ikke lade være.
lad os sige 99,9 kan ikke lade være. Der er jo selvfølgelig nogen, som slet ikke er til det her, og det er helt i orden. Det er helt i orden. Men dem, som er og kommer vedholden og kommer herned og er klar på bare at modtage al den kærlighed og fred, og som der er hernede, så åbner der sig bare en masse muligheder. Godt at lære at gøre nogle ting, som du måske ikke helt har lyst til, men som er rigtig godt for dig. Og det er blandt andet en af de ting, som du også lærer hernede. Og ved at glemme, ikke måske i start, men ved at glemme lidt, hvad du plejer deroppe i den verden, som også er vigtig. Og som for mange fylder 100% deroppe. Og der er ikke så mange steder, hvor du kan lære balancen mellem at gøre og agere og være indvendig og det, der foregår inde i dig. Så hernede, der vil jeg gerne skabe en balance og en modpol til alt det, der foregår ude i verden. Og du lærer at finde balance i dit liv. Du lærer i stedet for, at de valg, du tager ude i livet, som er vigtige, de valg, der er ude i livet, dem lærer du, og han siger, at jeg skal gøre sådan. Hele mit liv har jeg gjort, hvad folk har sagt, jeg skulle gøre. Hele mit liv har jeg gjort noget, fordi jeg har fornemmet, det skal jeg gøre her, eller det skal jeg gøre her. Når folk har spurgt mig, hvad vil du gerne? Så siger jeg, det ved jeg ikke. Hvem er du? Det ved jeg heller ikke. Så det tog mig, jeg har taget mig 26 år at finde ud af, hvem jeg reelt set er, og hvad jeg gerne vil. Og Floka Yoga har faktisk hjulpet mig endnu mere til at udvikle mig til at finde ud af, hvem jeg også er. For eksempel i dag, der havde jeg en lidt dårlig dag, men da jeg kom til yoga, så blev jeg glad. Yoga gør mig glad, og for eksempel hvis jeg har haft en dårlig dag, så gør jeg tit hjem glad. Efter koldeskåret, eller? Ja, efter min SFO, så er jeg lidt sådan småsur, fordi jeg har haft en dårlig dag. Så går jeg altid hjem glad bagefter. Altså efter yoga? Ja. For at kunne mærke dig selv, så er det vigtigt, at du kan trække vejret. Det kan du ikke derude. Det går så stærkt, så vi lærer ikke at trække vejret. Vi trækker vejret kun heroppe. Men det er hernede, at det hernede er vejen indvendig. Lykken, glæden indvendig i dig. Det sidder igennem hernede fra at mærke den dybe vejrtrækning. Og det beroliger også dit nervesystem. Og når dit nervesystem er beroliget, så er det, du kan mærke dig selv og hvad du gerne vil. Og lytte til, når andre siger, det er altså vigtigt, at du får lavet lektier. Jeg har det med min datter på 12 år. Det er vigtigt, skat, at du får lært at læse. Hun kan godt læse, men hun gider ikke at læse. Det er vigtigt, at du får læst. Bare en halv time. Hver dag. For hvis du ikke får læst, så bliver det rigtig svært at få en uddannelse. Og jeg ved godt, det er undskyld mig, jeg må ikke bande. Det er meget, meget kedeligt at få indimellem at tage en uddannelse. Det synes jeg, det var. Og jeg synes, det var endnu mere kedeligt at læse. Jeg har læst 3 bøger hele folkeskolen til 10. klasse. Jeg tog 10. klassen, og jeg har læst 3 bøger. Og jeg lavede meget sjældent lektier. Jo, matematik og fysik og kemi, det lavede jeg. Men alt, hvad der hed med sprog og dansk, det var ikke så meget mig. Og det gjorde så, at jeg ville rigtig gerne have været skolelærer. Men det kunne jeg ikke, fordi jeg bliver så træt, når jeg læser. Jeg falder i søvn efter en halv side, og det er nærmest uanset, hvad jeg læser. Så det er vigtigt at lære at lave nogle ting, som du ikke har lyst til. Også der er rigtig mange børn, der ved, at det er godt at komme herned, fordi de har angst, eller har det rigtig svært, eller har en øvedag, bliver mobbet i skolen, har en masse ting. Så det er godt at komme herned og lære egentlig bare at sidde stille og ikke sige noget. Men de tror ikke på, at de kan lære at sidde stille. Så derfor så, og forældrene har også svært ved det, fordi samfundet derude, det går så mega stærkt, og der er så mange, der siger, jamen det er jo kedeligt at sidde stille. Men det er bare så vigtigt, og det eneste, du skal gøre, er det bare at komme herned. Så giver jeg dig resten, og det gør alle de andre, der sidder her også. Og alle, også dem, der siger, jamen jeg fejler ikke noget, fejler noget. Jeg har ikke angst, jeg er ikke blevet mobbet i skolen, jeg har det godt med mine venner, jeg elsker at gå i skole, bla bla. Alle dem, der siger det, er nogle gange også ret stresset.
Jeg har oplevet mange børn, der kommer herned og faktisk fungerer suverænt. Men de taler meget hurtigt, og de bevæger sig meget hurtigt. Og indimellem siger de også, jeg er bare så stresset. Og det er fordi, de ikke har lært at trække vejret her. Når du skal præstere, og alle de der aktiviteter, der handler om konkurrence, der er tusindvis af aktiviteter, der handler om konkurrence. De er her, og floga yoga, eller yoga, meditation, alt det der, er ved siden af. Når du skal præstere, og du skal være konkurrence, som man også lærer i skolen, og en del af vores kultur, når du er der, så trækker du kun vejret her. Jeg oplever hernede, at alle børn, stor, tyk, høj, lille, udviklingsmæssigt, fremme, lange, alle børn, de vil så gerne det, som der er så essentielt i livet. Og som de helt små etårige børn er suveræne til. Som alle faktisk har troet, det kan de etårige ikke. Etårige kan ikke lave yoga. Men den måde, jeg ser yoga på, som er meget mere end bare de fysiske stillinger, det er de små faktisk rollemodeller til. For de små, de er bare. De kommer herned, de tuller rundt, de nyder livet, de undersøger, de går på opdagelse, de er nysgerrige, og de er fulde af selvværd og selvtillid. Og det handler om at få fat i dit indre barn, og det lærer du, og det er den største gave. Og du bliver stærk og rummelig til at kunne klare det hele, blandt andet i skolen og i børnehaven. Og hvad synes I om Maiken? Fantastisk person. Hun er den bedste mor, jeg har haft. Og den bedste yogalærer, generelt lærer nogensinde. Fordi hun giver sig tid til at forstå en med de ting, der sådan måske skulle være i vejen. Fordi jeg har jo både gået til spejder og til yoga, og jeg føler, at hernede, der er det nok her, hvor jeg har følt mig mest tilpas og mest tryg. Jeg bliver forstået på en anden måde her, end jeg gør nede, der hvor jeg gik til spejder. Fordi der er en anden forståelse her, fordi at det er ikke alle, der bliver behandlet lige, som der er hernede. Hvor at alle bliver behandlet på den måde, som man føler, at man er tryg. Man føler sig virkelig tryg hernede. Det gør jeg i hvert fald. Og jeg føler, at hvis jeg kunne gå tilbage og gøre noget nyt, som ikke var floga yoga, så ville jeg vil ikke tage imod til det. Fordi at jeg vil hellere beholde alle de minder, jeg har, end starte noget nyt. Fordi at det har været virkelig meget med til at ændre mig som den person, jeg er i dag. En af de ting, som jeg havde svært ved i skolen, det var at præstere. Og skulle snakke foran andre mennesker. Og skulle fremlægge, og jeg havde fremlægget. Og senere så var det eksamener. Altså, jeg har droppet ud af flere uddannelser på grund af eksamener. Og det tog mig 6,5 år at blive pædagog. Det tager normalt 3,5 år, det tog mig 6,5 år, fordi hver gang vi skulle til eksamen, så gik jeg ned. Og skulle tage mig sammen, og så kom jeg op igen. Specielt da jeg var teenager og ung, og helt indtil floga yoga kom ud, jamen, der var jeg, og stadigvæk indimellem, så bliver jeg også usikker, fordi er det nu godt nok det, jeg laver? Og det er en ting, jeg gerne vil give videre også, at lære børnene, og helst så små som muligt, at de lærer at snakke. Det der med at snakke i en klasse, snakke i en forsamling, fortælle om sine følelser. Så børnene nede hos mig allerede, altså, og det er helt fra de små, ikke helt tumle, de skal lige kunne tale først,
Men de viser det på en anden måde med kropssproget, når de er helt små. Men allerede fra de begynder at tale hos mig nede i Flugger Yoga, der i vores goddag-runde, der skal de sige deres navn, og de skal fortælle en bevægelse, og så laver vi alle sammen den samme bevægelse. Og så snakker vi om dyret, hvordan det ser ud, og så rækker alle børnene hånden op. Gør jo sådan her, det er nogle gange svært at snakke. Sådan her. I en proces. Og så fortæller de, at der er 5.000 vinger, de er lyserøde, eller regnbuefarvet horn, eller i går reddede vi skal altid redde et dyr, i går reddede vi en mammut, som var blå, og havde 10 lyserøde vinger, og et lyserødt horn, og 5 ben, fordi at en hund har jo 5 ben, var der en dreng, der sagde. Og det smilede vi lidt af. Og det var meget vigtigt, at de her 5 ben, de var gule med sorte prikker, fordi de skulle ligne en giraf. Og så havde den for øvrigt en tegning af et barn på ryggen. Og det siger de, mens vi er sammen alle sammen. Og det er mange børn, synes, det er rigtig svært at snakke, når man er sammen. Og når børnene bliver ældre, jamen, så underviser de faktisk også, når de er klar. De skal selv have lov. De siger selv til og fra. I vores solhilsen, så står de og underviser i solhilsen til hele holdet. Og helt små børn, jeg havde en 4-årig, den yngste, der har været med på børneyoga. Han underviste lige i solhilsen, efter at have gået et halvt år, foran 7 andre børn. Plus jeg filmede det, fik jeg lov til, og han var bare så sej. Og de bliver så stolte, og de lægger slet ikke mærke til, at de faktisk laver en præsentation, eller går til en eksamen, eller en jobsamtale, eller noget af den stil. Fordi de gør det sjov, og de gør det, fordi de bare gerne vil vise deres venner, at det her kan de også. Tusind tak, fordi du så filmen. Jeg håber, du kunne lide den. Og lige inden jeg vil runde helt af, vil jeg lige lave hvis du har lyst, en lille øvelse med dig. Det er et lille mantra, som vi altid slutter af hernede hos Flugger Yoga. På alle de 15 hold. Så sæt dig godt til rette. Du kan både sidde med skrædderstilling, eller du kan sidde på dine knæ. Du kan også sidde på en stol. Og så skal du samle hænderne, føre panden ned til fingerspidserne, og gentage, hvis du har lyst, efter mig højt. Og det lyder sådan her. Namaste. Jeg ser det gode i mig selv, ligesom jeg ser det gode i dig. Namaste. Og jeg er fantastisk præcis som jeg er. Jeg er den bedste i hele verden til at være mig selv sammen med jer. Namaste. Og igen, tak fordi du så med. Det var helt fantastisk. For igen, du er fantastisk, præcis som du er. Og tak til alle dem, de medvirkende, alle mine børn. Jeg kommer med i filmen. Det er ret mange på holdene, som gerne vil stille op og deltage og være med i vores fantastiske film. Bagefter her kommer der alle navnene som tak. Og tak til Frederiksberg Lokal TV, til Bo,
som har været tovholdere og sat det hele i gang. Tusind tak, fordi I har troet på os. Det bliver helt godt. Tak. Vi ses.